kolla, jag tänker på... Du vet inte vad du har tänkt på. Va? Nej. Du har tänkt på dig själv och ditt ansikt. Velkommen til denne her video. Vi sidder lige og hygger med Holly, fordi din mor far er ude at spise. Efter din far har været en operation igennem. Har du været meget bekymret for det? Nej, lidt. Nå. Nå, nu tænker jeg på et dyr. Jeg har tænkt. Ja, vent. Et lille? Ja. Ja. Oh my god, så fedt du har været sygt. Hvad er det? Jo, også i danset, ikke? Ja, hvem var det, der sang? Var det helt der? Var det Eilish, der sang? Nej, det var ikke Eilish. Der er ikke nogen, der hedder Eilish i verden. Eller jo, kun én sted. Men der var der en eller anden, der... Hun mener Billie Eilish. Men ja. Billie Eilish spiller... Det er rigtigt. Nu skal jeg bare spørge at grine, når jeg er kød i maden. Det er dig. Nå, men jeg har altså tænkt på et dyr, hvis jeg gider lege lege. Er det et lille? Ja. Et lille? Ej, men du er tæt på. Kan det flyve? Ja. Frihe mig! Ej, men det er tæt på. Men I må ikke bekvæle det med. Flue? Ej, men det er tæt på. Ja. Malle, så er det dig til at tænke. Du var god, Malle. Og det er altså virkelig en lækker gryderet, Thomas, du har lavet. Hvad var det? En myg. Så nu er det Malle. Far, jeg må snart få min mad. Ja, ja. Det skal jeg nu, ikke? I sveder hele af dansk foran fjernsynet, hva'? Har I optaget til TikTok? Ja, hun er optaget også. Imens vi lader den der. Og man må sygt. Men hun er optaget også derfor, at jeg var den der dansefjern. Og du var den der pige. Den der, og så skulle jeg op, hvor jeg stod på klæde, hvor vi skulle gifte sådan ikke. Jeg var sådan, at så tog du min hånd, og så dansede jeg. Jeg synes virkelig, I var god til at danse. I må virkelig at øve den dans mange gange. Nej, fordi nej. Den viser det på fjernsynet, hvordan vi skal gøre. Nå, for jeg synes virkelig. Vi skal finde efter figuren. Jeg har også prøvet at lave den en gang. Nå. Det er også en skole. Man laver, man kommer op til skift til at vælge en sang, så kommer man op til skift og laver et eller andet, som de andre skal lave klassen. Der er også nogen, der... Ja, undskyld, afbrud her. Ja, du gør. Hvis nu jeg skulle stå på et ben, så skulle de andre også stå på et ben. Åh. Det var Just Dance, I lavede, ikke? Ja. Der er også nogen, der men det var altså ikke rigtigt Just Dance, så var på YouTube. Ja, det har jeg forstået. Jamen, det var ikke det, der var. Ikke kun det. Vi tager altså også på YouTube. Jeg prøver bare at sige, at der er nogen, der har spurgt, om vi kunne lave Just Dance på gaming-kanalen. Kan man det? Altså rigtig Just Dance. Må jeg gerne få mere cola? Ja. Nej, der er ikke mere cola, der er vandskat. Okay, fint. Der er vandskat. Altså, Maja, har du tænkt på et dyr? Har du tænkt på et dyr, Maja? Har du været med? Så gider jeg ikke lege lejen. Hallo, jeg er gerne med at tænke. Nå, undskyld. Ja, vi slapper af. Altså... Det er også bare, fordi hvis I ikke gider, så lader vi bare være lege. Mm-hmm. Jeg gider godt. Okay, så lader vi gætte et dyr. Som det her ting. Er det et lille dyr? Nej. Hej. I mellem. Stort. Lænne mig med barn på en gang. Okay, er det et stort dyr? Ja. Okay. Er det en løve? Nej. Er det en løve? Kan det flyve? Nej. Er det farligt? Ja, det er det. Åh, nu ved jeg det. En krokodille. Eller så er det en hej. Løber den i vand? Nej. Løber den på land? Ja. Mm. En zebra? Altså, den bor ikke på Marsfjell. Skal have den? Løber den i Afrika? Det er meget farligt, Sofie. Det tror jeg ikke. Nå. Er det en slange? Nej. Er det en giraffe? Er det en giraffe, Malle? Nej, det er ikke en giraffe. Et næsehund? Nej. Malle, du er altså ris på hans, skat. Du er serveret. Værsgo, skat. Nå, nu må vi lige leve den i Danmark. Ej, Malle, vi bøver så ikke. Altså, kan ikke lide ikke skave. Okay, har vi set... Nu ved jeg, det er en kænguru. Nej. Det er ikke farligt. En papegøje. Nej. Den er ikke farlig. Jo, den er. En abe? Jo, hvis den bider, så kan den bide en hel finger af. Nå ja. Okay. Jeg tror ikke, hun mener farlig på den måde. Altså, så har jeg den heller ikke. Altså, en panda? Ja.
Ej! Yes! Har du godt Holly gættet det? Det har vi jo set. Det har vi jo set. Så er der Holly. Hun skal lige have lov at tænke, Holly. Ja. Jeg tænker, er det brun sovs? Lever den i Danmark? Den har du godt. Hallo, der er en lige svar. Lever det i Afrika? Jeg aner ikke, hvad det lever i. En zebra. Det lever i en kubbe. Men må jeg lige spørge om noget? Er det et stort dyr? Jeg ved det. Okay, en krokodil er... Nej. Lever det i vand? En haj. Er det så ikke en lille høne? Ja, det lever i vand. Åh, nu ved jeg det. Så er det en haj. Det har jeg sagt. Undskyld, så er det en alligator. En væl. Delfin. Delfin. En blæksprutte. Men hvad? Spækhugger. Delfin. Nej, en fisk. Det er farligt, at det lever i vand, siger hun. En elektrisk ål. En krokodille. Hallo, det har jeg sagt. Det har jeg også sagt. Nej, undskyld mig. En alligator. Det er godt, jeg sagde. Thomas, nej. Pjære er det en skildpadde? Skildpadde. Nej. Søstjerne. Der er nogle søstjerner, der er færdigt. En brandmand. Det kan være farligt, Thomas. En brandmand. Det ved jeg ikke. Du sagde det samme som mig. Er det brandmand, Holly? Hallo, det har vi lige spurgt om. Du må godt få med sovs. Jo, så kan man, så kan man skære. Kun sovs. Er det en blæks på det? Det har jeg faktisk sagt. Okay, men jeg hørte ikke så. Hvad siger du, Holly? Det er rødt. Det var ikke en brandmand. Det er en krabbe. Ja. Mamma kendte det. Tak. Må jeg få den truer? Jamen, nu tror jeg, vi kan sagtens være videre, men jeg tror, at jeg slutter videoen af, for så bliver min mad kold. Hej, så kan vi se. Vi lader videre for stort lidt kameraet. Hej, og tak for det. Tak for mad. Tak for at bede om noget vand.